Nu er vi nok en smule op, det er rigtigt efterhånden, men vi har siddet et par dage siden i går morgen og forsøgt at hacke nogle ting sammen. Og det er sådan set foregået på den måde, at vi har siddet i en 10 stykker, sådan cirka, og startet med at smide et par idéer op på tavlen. Og nogle gange kom fra jer og fra Tyrebogen, og nogle gange kom fra os selv. Og så har vi sådan set valgt de idéer, vi synes var sjovest, og som var sådan nogle måneder realiseret bare inden for så kort en periode som jeg. Og det handler grundlæggende om, at vi har mashet nogle forskellige webservices sammen, nogle bibliotekservices og andre. Og det er der kommet en 4-5 projekter ud af, som vi kan vise jer, for de forskellige teams. Og vi starter med Johan, som er fra Remind, og du er sådan set blevet op til at præsentere dig selv. Ja, altså for lige at tage det i tanken, det her det var, at vi gerne ville bruge BIBOS og forsøge at få det ind og koble sammen med en masse anden data. Så de kilder, vi har taget udgangspunkt i, det er BIBOS, og det er P3's playlister, og det er GrooveShark, som er, på det der kender, det er en online streamingtjeneste, som har en masse musik, som man kan streame gratis. Og så det Last FM, som har en masse information på kunstnerne, hvor der kommer meget information og coverbilleder eller billeder af kunstnerne osv., som vi ikke kan få via BIBOS. Det der er helt lavt, det er, at, vi går ind og hiver de enkelte playlister fra P3 af, og vi gemmer dem, og så er det mulighed for at gå ind reelt set og se, hvad der er blevet spillet for når. Du har mulighed for at gå ind og klikke på den enkelte tag, f.eks. Chris Brown her, som blev spillet en lidt over midnat, hvor den så henter data frem omkring Chris Brown, en lille beskrivelse på engelsk. Der er mulighed for at gå ind og låne den på Vipsuden. Vi håber på, at den finder blad i. Det er vist ikke det tilfælde der. Du ser her, få af dem, som den ikke er over. Du ser her. Den her, den kan findes på... Det henter noget information fra Last FM og et billede fra Last FM. Den har lidt over til, hvordan du kan hente fra, eller hvor du kan låne på BIBOS. Og der er rigtig en lille smagsprøve for BIBOS med. Så du finder også de relaterede numre, som vi finder via Last FM. Det er typisk på baggrund af, at de folk, som hører de numre, de liker de forskellige numre, så der er nødt til at nogle numre, de godt kan lide. Samtidig kan man også høre et tre live her. Man betaler for at have en hobby, som så er musikblogget. Selv de her 100 meter fra. Og vi kan se de seneste numre, der er spillet på P3. Titlen og hvad for bane det er. Det er mulighed for at gå ind og låne det på... Jeg har mulighed for at gå ind og låne ind på BIBOS, hvis man gerne vil det. Og der er mulighed for at læse lidt omkring kunstnerne og generalisere nummer. Generelt går man ind og henter på forskellige dage, så man kan også zoome tilbage i dagene, hvis man nu kan huske, man hørte et fedt nummer, f.eks. i går eftermiddags. Kan du se her, Britney Spears er altid godt, jo. Der er mulighed for igen her at læse, og du kan høre et lille... Ja. Og igen, man kan gå ind og tjekke og låne på BIBOS. Desværre vil vi kunne tage selve hele nummeret fra BIBOS af og over på baggrund af, at der er nogle forskellige problemer i at tage nummeret direkte fra BIBOS af. For det første så er det BMA, som vi ikke kan spille på rigtig mange forskellige klienter, og du skal have Windows Media Player for at hente med, og man skal være logget ind, og det er, at vi har simpelthen ikke haft mulighed for at gøre det. Så det er derfor, at vi blandt andet har implementeret GrooveShark i stedet, hvor vi har kunnet finde nummeret via GrooveShark. Det er langt fra alle numre, du kan finde på GrooveShark, men det er i hvert fald en god start af dem. Madonna vil jeg gætte på, du kan finde på derpå i hvert fald. Den kan finde den. Har vi ikke et, der kan findes på GrooveShark her, så vi lige kan demonstrere det. Det kan godt være, at det ikke...
kan være, at der er særlig ledig i arbejde eller sådan andet. Men jeg tror nu, at det var det i sidste ende. Eller mit gør, jeg ved ikke om alle de andre. De har også lavet et fint lille mashup, som Alex selv får lov til at præsentere, når han lige har fået det til at virke der. Men det har også noget med musik at gøre. Nej, det er den der, så ikke kan jeg se. Okay. Det vi har prøvet at lave, det er en jukebox. Så man kan selv gå ved hjælp af sms'er, så kan man simpelthen sende, vi lige ser en testversion af det her. Så kan man sende en sms til 1, 2, 4, 5. Og så... Ja, så er det helt forkert. Der sker et eller andet op. Der sker lidt med opløsninger, ja. Så det er en lille fejl. Men så er det så meningen, at man kan sende en sms ind til den her service, og så vil den så afspille, og så vil den så lægge den i kø. Og så kan man så se det, musikvideoen. Så spiller den så musikvideoen eller andet. I kan lige se, den er stadig ikke helt færdig, men... Det er så den, der kører ud på nettet i øjeblikket. Jeg er helt opdateret. Jeg lige ægte lidt derude. Der er det spillelisten derude. Det er sådan en del nummer, der bliver spillet. Ikke? Og så, hvad hedder det... ja, den nye situation er altså ikke lagt op. Ja, det er fordi, han er skiftet, han er ikke til sæde. Så. Men så henter den så nogle data fra NLI. Kan se, og så har vi så min besked, så henter den så de der JSON data der. Så længere nede, så får vi så fat i noget. Okay, så bruger vi så Open Search NLI, som er vores tilgang til sådan. Grund giver også et billede på det cover på selve det track, der bliver spillet. Så den nyeste version, det er ikke lagt op på. Sådan set det. Men altså, du skylder næsten at sige, at det rent faktisk virker. Man kan rent faktisk sende... Ja, så lige at tænke på, kan vi sende en sms til? Det kan jeg godt. Ja, det kan man godt. Men kan vi ikke sende hvad som helst? Det må jo ligge en liste over, hvad der er muligheder. Altså, nu er det ikke den nyeste... Jeg kan lige prøve at sige... Her der er sådan en lille beskrivelse op til venstre. Sang, og så... Og så kunstner med sådan en skråstrej imellem, ikke? Og så skulle jeg sætte 12-45. Men Må jeg prøve? Jeg må da gerne prøve, men... Du kan godt sende det sagde han. Så skifter han står for backen. Hvis det virker, så... Okay, så prøver vi jo den her. Man kan sige, der er måske ikke noget, at vi arbejder så meget med køsystemet i det, så der kommer 14 årsdage på en gang, så er det svært at vide, hvad vi vælger. Ja, der er lige nogle små boks, der lige kan rettes. Men hvor bliver det vist dem? Det kan du tilskue på en normal browser. Okay. Det er jo oppe at køre fra ret inden med den alle julebord til den 9%. Det er Men altså, det giver en meget god idé om, hvad der er muligt at gøre. Altså, det er muligt at gøre det, den her. Så skal vi lige have Tom Sebak til at slutte først, ikke? ja, den kører altså hele...
Nå, men det skal vi jo også gøre. Ja, ja. Vi må vælge det der på. Hvorfor der gider på? Ja, hvorfor der gider på? Has been doing here is actually hook their system up with live data from the OpenSearch and other web services, so you can get an idea of how it would work on a big fancy layout. Yeah. So one of the projects we were doing was kind of using RFID chips in the books to build a kind of interactive bookshelf that when you approach the multitask screen of a book, it can get some kind of metadata view about the book. But we are lacking the real data about the books. We just had some mockups. So I was trying to understand how much things can help me to actually make it real. And here's the demo of what I did. So what do I like? Let's say Harry Potter, a book I've never read. Should be quite popular. So here on the top, yeah, maybe you can see. No, you can see. So. So, so we have some. This is the search results we got from the service, and you have the title for each book. You have the author, the type of the item, and some subjects, and also ISBN number. Now the cool thing is that I can click on all these things, and let's say I like fantasy. And what this does is query what are other fantasy things in the OpenSearch database. So I should get another list of probably books. Yeah. So these are all the fantasy things. And I'm taking the images from Google Images because that was the easier thing to do. And pretty much for every item when I search by title and author, I get some images, which looks nice, basically. Okay, what else? Fiction. Yeah. And if I'm bored of clicking or I don't find anything interesting, I can search, for example, I don't know, Frank
very good. Yeah. I get all the books by Frank Herbert. Mm-hmm. Or I can search for on CDs. Yeah. So I imagine this like a kind of drill down interface where you can basically explore and browse and maybe find something interesting you never thought of. And one more thing is that I have this single icon. It basically shows me the search history. So every time I choose a new thing, it's added there. So I can always go back. And let's say I choose rock. And maybe. Okay, just one. Yeah. So I go there. All the things that I was browsing through are in the list. Yeah. That's my demo. Okay. So I hope to basically maybe use it in like installation context or not necessarily on the web, but in the physical space. That would be cool to be able to play with. Okay, thank you. Thank you. It's models in the group. Den næste time, det er så Morten fra Horsens, og Svend fra Axel, jeg ved ikke, hvor han har gemt sig, og Johan fra ITU. og de er sådan set sat sig sammen for at prøve at se, om de kunne lave noget visualisering af sådan udlån. Det er med, jeg tror, ideen var. Altså forsøge at i virkeligheden kunne man visualisere noget live data. Det var tanken. Ja, tanken var at prøve at få visualiseret, hvad der bliver udlånet lige nu. Eller for 5 minutter siden. Der skal helst være sådan, så man ikke lige kan stå og se, hvem der låner dig. Så der kan være lidt forsinkelse på. Men i hvert fald det at gøre det lidt levende, hvad det er, der bliver lånt ud på biblioteket lige nu. Og det forsøgte vi at få hævet ind i sådan en stream, eller sådan lave sådan en strøm af ting, der bliver lånt lige og forløbet. Så der skulle gerne komme nye ting op i den der bogrevo, der er fornede. Det har vi så ikke lige helt fået til at fungere, fordi det viste sig, at vi havde lidt svært ved at få hul igennem. Hvad er det for et bibliotek? For København. Ja, altså, det var det. Det er taget for København, ja. Det var det. Ja, så er det svært. Ja. Svend, han levede et dom fra København, fordi vi ikke kunne få hul igennem til noget lejende dag. Så hul igennem i det billede. Ja. Og de kom fra andre, eller fra forskningsservice eller hvad? De kommer fra forskningsservice, ja. Så der har vi i hvert fald hul igennem. Ja, det kommer faktisk, de billeder kommer fra Axels forskningsservice, ja. Jeg er ikke kendt til før i går. Det viser sig, at de også har en service, man rent faktisk kan kalde op i. Det var en smule nemmere. Ja. I DBC's. Og jeg tror måske også, at Svend fra Axel, jeg ved ikke, hvad han er gået. Jeg ved ikke, hvor han er gået. Ja. Men jeg tror mere eller mindre også, det lykkedes ham at næsten bygge en service, der rent faktisk kunne hive de her live data ud af systemet. Ja, det er jo vist forbindelse. Det er meget svært ved at få en kirke herude. Så det var meget fedt. Ja. Cool. Ja. Så langt så godt. Den sidste ting, det er noget, jeg viser på vegne af en gut, der hedder Andreas. Han kunne desværre ikke være her nu. Han havde en jobsamtale, han skulle. Det var ikke hans egen jobsamtale, det var sådan en anden. Der måske en dyre. Men han kastede sig ud i det, hvad jeg synes var et relativt ambitiøst projekt, og lave en eller anden form for en iPhone-applikation, som det var faktisk Thomas Angermans idé, tror jeg,
at tænk nu, hvis man stod nede i boghandleren eller et eller andet sted, kiggede på en bog, så kunne det da være meget fedt at finde ud af, om man kunne låne den bog til lokale bibliotek, eventuelt måske reservere den, mens man stod nede i boghandleren. Så det var sådan et eller andet med at tage et billede eller scanne en bog, og så lige slå op og se, om den findes, og så lige finde ud af, om man kunne låne den. Og det sagde Andreas, at det ville han da gerne lige prøve at lave. Så det gjorde han. Og fik rent faktisk noget, der virker. Nu er det ret svært at vise noget på en iPhone, medmindre man har specialudstyr. Og det er også ret svært, når Andreas ikke er, så jeg fik ham til at lave en video i stedet. Så den prøver jeg at spille. Nu skal vi se, om der er lyd på. Hvad er der? Finder en bog, der ser interessant ud. Hiver man telefonen op ad lommen, trykker på scan stregkode. Og så kommer der kamera op, og der er så det så stregkode, vi rent faktisk skal scanne. Så du ikke engang klikke på noget, du holder den bare hen over, så den detekterer direkte fra videostreamen faktisk, der er ret lavet. Så man ikke tage et billede af noget, bare du ser stregkoden, så opdager den. Det er sådan i spændnummer, slå op i Open Search databrønden og finde ud af, er der et match på det? Og hvis der er det, det var der så i det her tilfælde, så henter den et billede fra forsideservicen og noget tekst på det. Og den henter også lige status på, om du rent faktisk kan reservere bogen. Og det forudsætter så, at man har logget ind på forhånd på sit bibliotek, men det er jo sådan set bare nogle informationer, man kan tage sig ind i iPhone-appen. Så den går faktisk ud og laver, og det gør den rigtigt, det her, den laver et opslag imod Alma og imod Open Search for at finde ud af, den her bog rent faktisk tilgængelig på et givet bibliotek. Og så det næste logiske, det var jo, hvis den var det, at man så kunne trykke reservere den. Eller det kunne man måske gøre noget andet. Det er sådan set bare, jeg tror ikke, han fik lavet den her del. Det ved jeg faktisk ikke, men altså, det er sådan set, at man kunne tage sin lånernummer og pinkode ind, og så applikationen kan huske den, så den har mulighed for at slå op direkte mod andre. Jeg synes lige, at han skulle have lov til at reklame på sig selv. Så jeg synes, det var meget klart, at jeg klarede det mellem mindre i går på en 5-6 timer. Cool. Så. Stregkoden bliver til et ISBN-nummer. Og ISBN-nummer, det søger vi bare efter i Open Search, databrønden. Og så, hvis den her matcher noget, så får vi jo så også et FAUS-nummer tilbage derfra, og det kan vi så slå op ned i Alma bagefter, og så få beholdningsdata. Så stregkoden på kommercielle bøger, det er ISBN-nummer? Var det åbenbart i det her tilfælde? Ja. Jeg var nede og hente på bøger nede i, for at teste hernede i butikkens... Ja, det er godt, men
Ja, måske nede i boghandleren. Det ved jeg ikke, han prøvede med et par bøger hernede i biblioteket hernede i PTU, og det virkede der i hvert fald. Så, men jeg ved ikke, om det er på alle, men jeg synes, ideen var meget sjov. Ja, så kan du ikke. Så ryk til det næste projekt, det er bare at tage et billede af forsiden. Der findes der også nogen, der kan, og så scanner de der analyserende, men det var sådan lige ved vores gode på en dag. Ja. Ja, det, jeg ved ikke, om der findes det der, fordi altså der, jeg har en iPhone-app selv, der kan lave det der med at genkende en bog, og så kan jeg købe den på Amazon med det samme. Det er meget bladet. Men jeg gætter på, at det har en masse teknologi bag det. Men tanken er, at jeg kan tage 6 timer, så bliver det rimelig godt skuddet. Ja. Var der et spørgsmål dernede? Ja, men det var bare en anden bag. Så er det lige bare sådan, at tryk og så få den som lydbog på din iPhone eller på din iPad. Ja. Så vil det være helt vildt. Ja, meget god. Ja. Ja, det vil være meget smagt. Men det var, hvad vi havde kunne nå at hænge sammen på halvanden dags tid. Så jeg håber, I synes, det var lidt sjovt. Jeg synes, vi skal give det.